Jeg hedder Stephanie Grundse, jeg er 21 år gammel, og jeg er eliteskytte på det danske landshold. Jeg kæmper for en plads til OL. Stephanie, hon är ju en supertalent i skjutning och hon har ju både skytttalentet och träningstalentet. Och det är ju det man behöver för att bli bäst i världen. Hon är det vi kallar tränbar. Forstået på den måde, at når man arbejder med ting med hende, så er hun rigtig dygtig til at både få noget ud af dem, men også at implementere det i den måde, hun nogle gange skyder på. Det startede til skoleskydning i 5. klasse, hvor jeg var den bedste i min klasse, og det var bare lidt en aktivitet for skolen, som vi var til en dag. Og så kom vi videre til landsdelsmesterskaberne og DM, og så startede jeg efter det, og synes, det var rigtig sjovt. De største bedrifter, jeg har opnået i min karriere indtil videre, har været 2 sølvmedaljer ved senior-VM, et junior-EM-guldmedalje og en ungdoms-OL-guldmedalje. Det allerstørste højdepunkt i min karriere har været ungdoms-OL-guld. Ja, Stephanie! Jeg har skudt i Sydkorea og i Kina i Beijing, og jeg har skudt i Argentina i Buenos Aires, og så selvfølgelig ud over hele USA og i rigtig mange lande i Europa. Jeg flyttede til Norge for at gå på gymnasiet deroppe i 3 år, og der tog jeg sådan et elitesportsgymnasium, hvor jeg kunne skyde en masse og så tage min gymnasiale uddannelse ved siden af. Og så blev jeg student i 2019, hvorefter jeg så flyttede til USA for at tage en universitetsuddannelse. En normal dag i USA, der står jeg op omkring kl. 6.30, og så har jeg fysisk morgentræning kl. 7, en times tid eller halvanden, og så spiser jeg noget morgenmad, og så starter min undervisning omkring kl. 9 eller 10. Og så har jeg et par timers undervisning, og så har jeg træning igen om eftermiddagen. Og jeg er rigtig glad for, at hun er i Texas, for det er en rigtig god træningsmiljø, hun er i der. De kører nogle af dem en time hjemmefra til træning og en time hjem igen. Den del der, de der timer, dem sparer hun jo ved at bare være i sådan et miljø, som ja, har det hele. Jeg har en kæreste hjemme i Danmark, og det er jo et langdistanceforhold, fordi at jeg bor i USA det meste af tiden. Men han er også selv udøver, så han har en kæmpe stor forståelse for det der med at rejse og ofre lidt, og at træning fylder rigtig meget, så det er noget, vi er til fælles. Hun har jo sådan mere eller mindre omlagt sit liv omkring træning og skydning for at få de bedste betingelser og optimale forhold for at ja, udleve sin drøm om OL. En deltagelse ved OL er noget af det største, man kan opnå inden for min sportsgren. Og at deltage ved et OL for mig vil være kæmpestort. Jeg er kun 21 år gammel, så allerede at have opnået det i en alder af 21 ville jo være fuldstændig vanvittigt. At være nomineret til Bestsellers Olympiske Håb var jo i sig selv helt fantastisk. Jeg har uddelt Bestsellers Olympiske Håb, og vinderen af den her pris, hun sidder inde i biografsalen, og hun ved ikke, om hun formentlig lige om lidt får en forestilling, hun aldrig vil glemme. Og så at sidde i en biografsal og blive overrasket af store sportsudøvere, nogle af de største i Danmark, var jo fuldstændig fantastisk. Du er et ungt, lovende talent. Du er bevist, du kan begå dig på internationalt topniveau. Og stå tilbage som vinder af Bestsellers Olympiske Håb, det betød virkelig meget. Tillykke med det. Værsgo. Det havde du ikke regnet med. Nej. Selvfølgelig ligger det et ekstra pres på at være Bestsellers Olympisk Håb, men samtidig så synes jeg, at den største del af det er motivationen. Altså det var et kæmpe skulderklap. Jeg synes, mine chancer for at komme med til OL i Tokyo er gode. Ikke kun fordi, at jeg har resultaterne, og jeg har vist, at jeg godt kan, men også fordi, at jeg har potentiale, og jeg har drive, og jeg har motivation, og jeg er dedikeret og disciplineret, og jeg vil gerne også i fremtiden, ikke kun nu, men også OL om 3 år er det så, og så igen om 7 år. At komme med til OL i 2021 vil være en kæmpe oplevelse, og det vil være et kæmpe skulderklap og en kæmpe motivation fremad mod de næste konkurrencer og de næste OL'er. Og jeg vil få en hel masse erfaring, som jeg vil kunne tage med videre og bygge min karriere på. Jamen, vi har en god niveau på kvindesiden, på riffelsiden skal jeg poängtera, og der har vi väldigt goda damer. Min målsætning med de her damerna, det er at vi skal in i en final. Det er det vi arbejder for. Och så tar vi det därifrån. Men det är finalen som är målsättningen. Stefana, de är ju på nivå så att de kan skjuta sig in i en final. Så har jag några långsiktiga mål, det heter att bli världens bästa och delta i flera OL och vinna flera medaljer. Det är ju ingen tvivel om att det betyder mycket. Det kan man godt mærke. Och ja, der bliver nok ikke tænkt på særlig meget andet lige på tiden.
Hvis jeg ikke kommer med til OL i 2021, så ville det være en kæmpe skuffelse. Jeg ville være super ærgerlig, fordi at jeg har lagt rigtig meget tid og energi i min træning og i de konkurrencer, som jeg har været til. Og jeg har satset 100% mod OL de sidste mange, mange måneder. Så det ville være rigtig, rigtig ærgerligt. Jeg tror stadig på det. Hvis jeg kommer med til OL i 2021, så er målet jo en stor, fed guldmedalje. eller var det mere fremadrettet? Eller? Ja, men du må også hvis målet er at vinde guldet, så er det fair. Jeg kender ikke dine chancer. Det er det jo. Det er Stephanie. Hej. Ja. Okay. Nej. Det er ærgerligt. Det er jo et mål, jeg har haft i rigtig lang tid, og jeg havde sat mig op efter det, og jeg havde sat mine forventninger efter, at det kunne blive en realitet, så jeg var super ærgerlig, og det var simpelthen på et slag i maven, da jeg fik nyheden, så det blev jeg sgu ked af. Det er jo ikke en sjov situation at stå i, at jeg skal fortælle til en person, at det blev ikke den her gang, fordi at, igen som jeg sagde, vi har fire kvinder, som har virkelig gået efter det, og de har alle sammen kvaliteter. Det er jo en drøm, som vi tager fra den på en eller anden måde. Ikke? Et OL i år havde givet mig nok den største motivation, men den næststørste er jo så, at jeg bliver presset, og at jeg bliver fortalt, at jeg skal udvikle mig endnu mere, og det er jo så det, jeg har tænkt mig at gøre. Det gør, at jeg får blod på tanden, jeg skal jo i gang igen, og jeg skal nok komme på benene. Jeg skal selvfølgelig lige sluge nyheden og lige tage lidt tid til mig selv, men jeg skal nok komme stærkt tilbage. Der er bare nogle ting, hvor der er lige nogen, der lige har et point mere end hende. Ikke nu tænker jeg ikke skudte point, men altså på kontoen i forhold til lidt mere erfaring. Jeg havde jo håbet, at de kunne se potentialet, og at de havde satset lidt mere på fremtiden. Jeg skal blive dygtigere på udendørs forhold, for eksempel på vinden, og noget teknisk, som omhandler de udendørs, når vi skyder udenfor. Så det er helt klart der, jeg kan rykke mig. Og så dykke ned i det og have godt med fokus i den form for teknik. Men jeg er ikke i tvivl om, at det kommer. Altså, det er hun, fordi hun igen er rigtig trænbar. Altså, hun gør det, man siger til hende, og så kører hun bare på. Min unge alder har helt sikkert også en fordel. Jeg har udviklet mig inden for sporten rigtig tidligt, og det vil også sige, at jeg har en masse store konkurrencer allerede i rygsækken i en alder 21. Så om 3 år og om 7 år, der er jeg jo den skarpeste i feltet. Det er i hvert fald det, mit mål er. Så jeg tror helt sikkert, at min unge alder har en større fordel, end det er en ulempe. Jeg må bare vise, at jeg også er et olympisk håb i 24. Hun kommer til at opleve OL. Jeg er ikke sekund i tvivl om det. Det er jo bare at give den her gang. Forbundet er helt klart begået en fejl ved ikke at udtage mig til OL. Det har jeg tænkt mig at vise ved, at jeg går hen til den her World Cup, som jeg nu er udtaget til i stedet for, og så har jeg ikke noget pres på mine skuldre, og så præsterer jeg sådan, som jeg ved, jeg godt kan præstere. Hvis vi kigger bare lidt frem, så har jeg en stor forventning om, at 2024 det bliver et rigtig godt år for hende. Hun er jo en som har chansen at blive medaljekandidat til OL 24. Og vi er ret övertygade om, at Stephanie kommer bli rigtig, rigtig god. Målsætningen for OL i 24 er jo, jeg er jo endnu skarpere på det tidspunkt. Så den store fede guldmedalje, den bliver min i 24.